Hvordan skete det? Er de kommet noget til? Tante Maria! Tante Maria! Ja! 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 Tante Maria! Kom, skynd dig, hør du! Ja! Med mit nye kaffestel! Åh, se! Åh, min fod! Åh, min fod! Så, nu besvimer hun vist. Jamen, Tante Marie, vi må gøre ikke eller andet! Åh, hun kørte dig også som et fuldkommen forrygt menneske! Nå, sig nu stille, Tante Marie. Kom her. Hjælp mig med at få hende ind i huset. Hjælp dig, hjælp dig, hjælp. Der skal vi også have hende ind. Nå, er de vågne? Ja, desværre. Au! Åh, mit hoved. Hør, hvad er det her for et mærkeligt sted? Det er en præstegård. En præstegård? Jeg vil hjem. Au! Hvor pokker på min fod gået. De befinder dem stadig i en præstegård. Ja, tak. Ja, det har jeg forstået. Hvad er det for en rejse, jeg er blevet puttet i? Ja, det er nu ellers min bedste natkjole.